Ja, lad os bare gøre det. Kommer altid en frem, om skal vi nok kan vi starte. Jeg flasher med til side. Ah, sorry. Booster. Og en inde i zigzag. Hvor han henne? Kort? Ej, han så mig det svin. Ind med den venstre. Ind med venten. Tak! Højre. Ja, brug på igen, brug på igen, mand. Prøv lige igen, den er sygt.